Mit navn er Mathias Følger, og jeg er software- og hardwareudvikler ved CCM. Processen her har jo været, at Pahama til at starte med har bygget de her stationer bag os, og så er vi blevet involveret snart, der har været klar til at bygge. Til at starte med har vi programmeret på robotten nede på vores eget kontor, og så her til afslutning har vi været her ved Pahama og færdiggør. Så vi har arbejdet et par måneder nu på software og elmontage. Men en rigtig spændende del af projektet her har jo været at arbejde med den her robot og med de ret fine tolerancer, der skal til for at få den her lim ind i alle de hjørner og kanter, hvor det skal til for, at vores emne her bliver lufttæt. Mit navn er Carsten Thomsen, og jeg arbejder med salg ved Pahama Productions. Processen starter med, at vi er til workshop med vores kunde, og hvor vi får udviklet noget prototypeudstyr, der så ender ud med et færdigt produkt, der så står heromme bag ved mig i dag. CCM har i det her tilfælde lavet specialudviklet software til produktet. Som udgangspunkt så ser jeg CCM som en imødekommende virksomhed, der altid er problemløsende, hvor det ikke altid skal handle om, hvad koster det, men vi skal have løst og frembragt et ordentligt produkt for vores kunder. Vi har som virksomhed altid brug for højt specialiserede samarbejdspartnere. I det her tilfælde der havde vi brug for nogen, der kunne udvikle specielt testudstyr og software for os. I det her tilfælde der er CCM meget specialiseret inden for testsoftware og testudstyr.